Hej og velkommen. Nu er det rigtig blevet guldtunetid, som I nok har set, og derfor så er det tid til at stemme. Så jeg har forvildt mig herinde på guldtuben.dk, og så har jeg bare trykket nominere. Og jeg tænker bare, at jeg vil vise jer her, hvad jeg vil stemme på. Det er ikke fordi, I behøver at stemme på det, jeg gør her. Jeg vil bare vise jer, hvad jeg stemmer på, og det jeg vil prøve at manipulere jer til også at stemme på det i hvert fald, så at jeg måske har en lidt større chance for at blive ven i år i hvert fald, fordi jeg blev nomineret alle andre år. Hvis jeg ikke blev nomineret i år, så går jeg fuldstændig gakhands, men jeg vil gerne vinde i år, så derfor er det vigtigt, at I ikke gør, hvad jeg siger nu, men gør det alligevel. Årets video, hvem skal vinde der? Jeg ved det ikke, jeg er ikke særlig klog. Jeg tænker bare, at vi skriver Risser Rasmus' Bil Prank Spørger Kasper. Og det er ikke fordi, I behøver at stemme på det her. Jeg tænker bare, I skal gøre det. Årets bedste på YouTube går til den videoskaber, som har været en stjerne på YouTube i år, ved for eksempel at levere video i høj kvalitet, have unik interaktion med seerne. Super, det ved vi alle sammen godt, hvem fyren er. Sådan der, årets bedste på Facebook går til den videoskaber, som har været en stjerne på Facebook. Det samme står igen. Jeg følger ikke rigtig nogen på Facebook. Jeg ved ikke, hvorfor fanden den overhovedet er her. Men jeg tænker i hvert fald, jeg har i hvert fald lagt rigtig meget op, så jeg tænker at spørge Kasper. Det er ikke fordi, det her det er bare, hvad jeg stemmer på jo. Og jeg prøver bare at være lidt ydmyg her, ikke også? Nå, årets bedste på Snapchat. Hvem fanden er der? Lakserytteren. Er han ikke den eneste, der er derinde, så han hygger bare rundt alene derinde. Vores bedste på Instagram, det er helt klart Buber. Buber, han leverer kvalitet i højt underholdning. Han er nytænkende, og jeg ved, hvad fanden Buber ikke er. Buber på Instagram, han er perfekt. Årets beauty. Jeg aner ikke en ski om beauty, så det giver ikke blande mig i. Årets vlogger, ja det bliver Foothands. Footy. Godt, så hvad her det? Årets humor, det er selvfølgelig... Jeg tænker i hvert fald, at den vil jeg stemme på mig selv, for den vil jeg rigtig gerne vinde. Og jeg vil ikke stemme for så mange mere end bare den, så jeg har ikke så meget med at sige, at jeg er rigtig sjov. Alle i klassen har altid grint med mig og af mig, så det er perfekt. Årets serie, der tænker jeg Kaspers guide. Spørger Kasper, skal man så skrive op. I kan selvfølgelig copy og paste det, jeg også laver her, det må I meget gerne. Det behøver ikke at være noget. Der står for eksempel det der med, at man har leveret klasseunderholdning. Det her, jeg leverer lige nu, det er klasseunderholdning, og det er grunden til, at jeg skal vinde, og grunden til, at I skal gå ind og gøre præcis det, jeg gør lige nu. Årets gamer, det bliver Gex P Gaming. Han er kommet fint i tøjet, han har formået at forny sig ved at tage et nyt slip på, så der synes jeg i hvert fald, Gex, han har formået at vinde. Rising Star, hvad fanden betyder det, går til den videoskaber, som har været en lysende fremtid foran sig. Det er der ikke nogen af os, der har. Sådan som YouTube går lige nu, og som har gjort store fremskridt med sit indhold i de forgangne år, for eksempel på grund af stigende popularitet. For fucking stjerne der, man er ikke sin skid perfekt, når det gælder charme, og hvad siger han? Charme, det har jeg. Jeg er Rising Star. Årets visuelle udtryk. Altså, jeg går meget op i, hvordan hele min kanal skriver, men for helvede, ved jeg sgu da ikke, mand, visuelle udtryk, som jeg skulle ved en ski om det, man der burde se en eller anden jury at bestemme det der. Jeg ved sgu da ikke engang, hvad ordet betyder. Vi skriver bare hyggen, mand, så. Altså, for jeg ved sgu da ikke, hvem fanden jeg ellers skal skrive. Årets virale hit. Jeg har haft så mange virale hits, der er ikke alle mine videoer, der er aldrig nogen, der har ramt 1 million. Så det må helt klart bare være Børge Kasper en helhed af et virale hit. Jeg ved ikke, hvad jeg skal skrive. Robin Samse, jeg ved det sgu da ikke, mand. Årets collab. 100p, det kan godt være, det ikke er en af mine egne videoer, ikke? Men man skal jo også være lidt ydmyg en gang imellem. Så nu skal jeg se, om jeg kan finde den. Tyveri-prank på Christian med Rasmus Brohave. Tyveri-prank på Christian Rasmus Brohave. Det er fandme års kollab, for der er jeg nemlig også med i. Jeg har jeg er lige med der hurtigt. Årets sang, det må... For helvede, alle stemmer jo på Albert, for helvede, den lortsang. Jeg tror ikke engang, jeg har lavet nogen sange i år, I kan stemme. Jo, for helvede. Den anden sige, spørger Kasper. Så tror jeg, viral hit, det ved jeg sgu ikke gå ind og se, hvor fanden der har fået flest stemmer. Super, det er det, jeg stemmer på i år. Jeg håber, I vil stemme for det samme. Og så ses vi til guldtuben, når jeg vinder hele lortet, mand. Jeg glæder mig allerede bare til at komme der, og så bare tænke, hvem vil gå ind og lave den video her, for jeg vandt, mand.
kæft, mand. Det er da vi sådan nominering og awardshow, de går an hver gang jo. Så stem på mig alt det, jeg overhovedet kan, eller så går jeg fuldstændig amok. Så ja, det var egentlig bare lige det her kvalitetsunderholdning, jeg lige hurtigt vil lave, og jeg håber, I nødt til med. Vi ses næste gang, hej. Dræb mig, mand.